Hej med dig. Jeg sidder her og skal til at brodere på hjørnet af et lommetørklæde. Og det er jo lidt svært at få det til at sidde stramt i rammen, fordi det er nede ved hjørnet. Men det er der heldigvis et rigtig smart trick til. Hvis du godt kunne tænke dig at lære på, hvordan man gør, så er du havnet et helt rigtigt sted. Kom med indenfor. Det sytrik, som vi skal kigge på i dag, kalder jeg for stofforlængeren. Det kan bruges, hvis du gerne vil have dit broderistof i en ramme, men du skal brodere langs kanter eller hjørner eller på små stykker stof, hvor det kan være svært at få hele stofstykket til at sidde inde i rammen. Det kan bruges til både de mindste små rammer og til de store kæmpe rammer. Lad os kigge på det. Tjek min lille webshop ud, hvis du godt kunne tænke dig at købe nogle af mine broderikits, broderimaterialer eller redskaber. Du kan også hyre mig, hvis du har brug for hjælp til et af dine helt egne projekter. For at forlænge vores broderistof, så skal vi bruge en nål til at ri med. Jeg kan godt lide at ri med en lang, tynd nål med et lille øje. Så skal vi bruge en ritråd. Jeg bruger bare helt almindelig sytråd i en hvilken som helst farve. Så skal vi bruge en saks til at klippe med og nogle knappenåle. Og så skal vi selvfølgelig bruge noget stof. Jeg kan godt lide at bruge det, der hedder stout, som er en ubleget lagenlærred. Man kan også bruge en hvilken som helst anden type lærred. Det eneste, man skal tænke på, er, at det skal være stof uden stræk. Der må endelig ikke være stræk i, fordi det skal jo være med til at stabilisere. Og så skal det ligge lige på trådretningen, fordi hvis det er skråt på trådretningen, så får det jo evnen til at give sig. Hvis du har lidt svært ved at finde trådretningen, så kan man bare gøre det, at man tager sin lille saks, og så klipper man et hak, og så river man. Så har du et rigtig godt stykke, der er trådlige. Når vi forlænger vores stof, så lægger man det simpelthen bare op til den kant, hvor man vil have det. Og det er lidt lige meget, om du har det på forsiden eller på bagsiden. Jeg kan nu egentlig meget godt lide at have det på forsiden, fordi så ved jeg, hvor jeg har det, og så er jeg sikker på, at jeg ikke kommer til at få det med i mit broderi, eller at der måske er en af travlkanterne her, som får snoet sig fri og kommer op i mit broderi. Så jeg lægger den bare på, og lige nåler fast. Jeg rier altid med en enkelt sytråd. Jeg ved, der er nogen, der rier med 2, men det har jeg aldrig rigtig set nogen grund til at gøre. Det skal ikke sådan kunne tåle voldsomt meget træk. Og så laver jeg bare en almindelig bussemandsknude. Man kan også hæfte ende ved at sy 2 sting oven i hinanden i starten, hvis man hellere vil det. Og så rier man bare derudad og gør det med ikke alt, ja, lidt kortere sting, en lille centimeter måske. Fordi hvis du rier med for lange sting, så vil det skabe sådan nogle huller, eller hvad man siger, åbninger, hvor stoffet har mulighed for at trække sig fra hinanden. For at hæfte ende, så laver jeg bare lige 2 sting oven i hinanden her. Og så kan man klippe af. Stofforlængeren kan bruges, hvis du for eksempel skal i gang med at brodere snørklede vikingemønstre langs kanten på en lækker middelalder kjortel eller kofte eller skjorte, eller hvad det nu skulle være. Der er den lige version en rigtig snedig hjælpeven. Hvis du skal brodere monogram eller et eller andet lignende på en serviet eller et lommetørklæde, så placerer man det typisk på hjørnet. Og der er vores stofforlænger også rigtig smart. Til hjørner, der gør jeg det, at jeg tager et firkantet stykke, og så river jeg først på den ene led lidt hen,
Og klipper op nede fra hjørnet af, og så river jeg den anden vej hen. Så har man et godt trådlige hjørne, og så tager jeg så min serviet, eller mit lommetørklæde, eller hvad det nu end kan være, man skal brodere på, og så lægger man den bare over hjørnet, og river den fast. Hvis du ligesom mig godt kan lide at arbejde i valket uld, ligesom en vademel, så kan man bruge selv de mindste bidder stof. Det der er med de valkede eller filtede uldkvaliteter, det er, at de ikke travler, så derfor så er de rigtig gode at bruge til alle mulige sådan lidt mindre ting. For eksempel en lille bitte nålebog kunne man jo lave sig af denne her. Men den er jo lidt svær at få i rammen. Hvis man skal have stofforlænger hele vejen rundt om et stykke stof, så finder jeg et stykke stavt, der er større end mit lille stofstykke, og så lægger jeg det nogenlunde trådlige på, og tegner op langs stoffets kanter. Det behøver ikke at være super præcist, bare vi har noget at gå efter. Sådan der. Og så klipper jeg indmaden væk, så der er cirka en centimeters sømrum. Sådan der. Og så kan man lægge det på sit stykke. Husk at passe godt på natur og miljø og spar på ressourcerne. Denne her lille stofforlænger, den kan man sagtens gemme og bruge igen en anden gang. Det var alt, hvad jeg havde at sige om stofforlængeren. Jeg håber, det hjælper dig til at komme rigtig godt fra start med en hel masse lækre broderiprojekter. Husk, at du kan abonnere på kanalen ved at trykke på logoet nede i hjørnet. Og du kan følge mig på Facebook og Instagram og snolde i min webshop, og links til det her ligger nede i videobeskrivelsen. Indtil vi ses næste gang, så håber jeg, at du får det rigtig dejligt. Rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.